det faktisk til støvregnet, og så er det sådan en speciel sol, som giver en bestemt belysning. Og så kommer man ud, og så får man øje på Eiffeltårnet, og så er det så flot en oplevelse. Altså. Ja. Og det kan du simpelthen ikke gøre. Nej. Du har lavet det der så? Nej, jeg synes, det er lige nogen, der har hørt med fra starten. Den har jeg lige tilføjet smalfilm til det med det. Hvorfor står det pludselig table om Carstens? Jeg har... Prøv at se på, hvad det er for noget. Du lider i stillhet, Marie, eller? Teori. Så liten. Du er så liten. Ja. Skrækkeligt. Folk kan foretrække at være på det abstrakte niveau, men vi forkender vores mål. Juleshow. Ja. Når er det maten blir servert, Lene? Omkring kl. 6. Omtrent 6. Se, hvor dygtige de er. Og det er simpelthen så dygtige. Jeg gik jo bare lige ind på nettet, ikke også? Ja, det kan jeg godt gøre. Der er ikke ret meget i det. Nå, det er jo fordi, du sagde... Og til dig. Og så skal vi også til valget snart. Jo, den er jo forsøgt. Ja, men den er simpelthen så god. Men jeg mener, altså der er sådan her, hvor jeg ikke finder det ændre. Altså når der er 5 minutters gang dertil, og han skal være derinde. Ja. Og så er der alle mulige andre løsninger, de bruger. Det er ude i posen. Der. Den her. Sådan et stykke her. Ja. Så skal vi jo hellere tage sådan en plads. Ja, hvad? Men vil du ikke sende fyldet? Jo. Selv handler. Nå, den vil du gerne have, hva'? Raps, Charlene. Virkelig. Sin pynt venter på, vi får begyndt. Aldrig har det været så grønt. Aldrig har det været så kønt. Og fra selve himlen gled, hvis den store stjerne. Og en lille smule vand i, så det bliver lidt, Altså, det er bare... lidt mere... Nå, det er video til. Det smager skide godt. Er det ikke bryst til der? Jeg synes Sebastian sådan helt... Jeg tror, jeg vil lave... Vi kan det der igen. Jeg tror, at jeg vil lave det med anden mad mysterium for mig. Jeg holder det. Ja, tak. Ja, nok. Så trykker du på den. Vi åbner kl. 10 og lukker kl. 10. Ej, hvor er mit liv. Her Du sidder du der. Hvad er det, du sidder og... Det gider jeg. Tror I, det er en hel mandel, men den er stor. Ikke også? Men skål. Men vi nåede at få lidt, så vi har en chance for at finde en mand. Skål i hvad I nu har. Skål. Du lyder som om, du har fundet den. Nej. Jo, du gør det. Er det ikke sådan ligesom vedtaget? Glansen, stille mand, spil lystigt op. Nu begynder dansen. Læg nu den rosin, først skal træet vises. Siden skal det spises. Til Anne-Mette fra Det er en fluesmækker. Jeg tror, det er en grydeskæg af træ. Jeg synes, at jeg mangler. Til Anne-Mette fra Knut og Lene. Tak for i år. Glædelig jul til Lene fra Anne. Morgenhjælp. Morgenhjælp. Det var lige nu, jeg egentlig kom i tanke om det. Ja.
sammenstød af kultur. Ja, altså, Nå! nej, dansk flag, og så er det en egyptiske Ja, ja. En af de der utallige Mohammed. Ja. Ej. Skal jeg passe på? Nej. Nå ja, det er flot, hva'? Ej, Marie, det var da et... ej, hvor er det? Jeg lige sige, det er ægte egyptisk, den fineste safran. Er det så safran? Men om det er den fineste, som de sælger til turisterne, eller om det samtidig også er den fineste, som de sælger til sig selv. Og jeg kan mærke, om den er ikke... Kan du ikke komme til det nu? Nej, jeg Det var Mr. Bean. Det var mig! Marie. Det er en rigtig, hvad hedder det, onkelgave. Ja, det er en god. Det er halsforklæder. Jeg skal sove ude over. Og det er selvfølgelig strikket, hjemmestrikket. Lige klart. Rigtig Færdig låg. Altså, er man ingeniør? Ja, det var så fejl. Hvor er bruksanvisningen? Altså, i de her sider er der ikke tabet, så her er der tabet. Ja, en vandpibe. Hvad er det? Hvad er det her? Den er simpelthen bare så flot, den der. Ej, tag den lige op og se, hvad der ser. Og der er 3 slags tobak med til den. Ej, hvor er det fedt. Ej, hvor er det. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Nå da. Jeg vil slå os ihjel med det bare helt. Nej, altså bare lad den køre, ikke? Ej, den er også fin. Ej, den er flot. Ej, jeg har ønsket mig en længe. Jeg vil hellere have din. Ej. Jeg vidste ikke, at man skulle købe en. Marie. Det er hun hos Marie. Det er det for store. Hvor gammel er hun? 19. Går i 3. Nå. Men det er da også ret stor forskel på hende. Ja. Jeg vil ikke sådan, nej. Ej, hvor fint. Se, en fingerring. Nej. Og Maria Bæk. Nej, hvor er det. Nej, den er så pæn. Nej, den er fin. Hvad fanden er det? Det er et gavekort til Stadium. Ej, fantastisk. Til? Stadium. Til Stadium. Ja. Hvor meget er det på? Nå. Står der ikke det? Det skulle jeg gerne stå. Nå, det står bagpå. Jeg tror det. Kan leve uden. Ej, det er Nu en skal der findes Carlsen findes altså ikke mere. Ved du godt det? Ja, Lea Mortens. Ja. Kan vi se? Nej, var det dig, der fik lov til at købe den i år? Hvad de steder har jeg boet? Det er altså lidt mærkeligt. Jeg boede i en kælder ud den motorvej. Sådan efter afkortet. Jeg kan ikke tro, Tror at du, Marie, der står den stor Toblerone på Mads? Nå. Det er rigtig godt at stå ovenpå. Den står faktisk inde i køkkenet nu. Nå. Så Så der går over. det var lidt sjovt, du også har gjort det med mig. Jeg ønskede mig den. Og jeg sagde til ham, der hjalp mig nede på butikken, det var faktisk en, jeg kender, som er gået på gymnasiet, og så sagde jeg, og det er til min kæreste. Få se, Frederik. Hvad er det? Der er en Xbox. Det er en spillermaskine. Jeg skal pakke den om. Det er et sted, hvor jeg har skrevet adresse til. Vi har jo ikke set nogen ønskeliste, men så nu har vi bare fået den. Nej. Hvor er den flot. What is that? Hvad er det? Hvad er det for noget? Det er smykker. Det er Stars by P. Det er Det er bare sådan en papæske. Tilfældig bare. Ja, du må godt få den. Yes. Nej. Tusind tak. Man kan også få den med sådan noget gult glas på oven, eller pink glas, men nu... Nej, det her det er perfekt. tror jeg også er. Det er til alle mine arme. Det er til smykker. Lige præcis. Ikke også? Ja, hvor må det er.
Den kostede Hvad må du skal lave i morgen? Ja, det er også. Og så Frederik, den kan jeg nej, godt. nu er jeg altså i gang. Ja, det er jo billigere at købe det. Eller sweater hedder det egentlig. Ja, en sweater, ikke? Hvor er den flot. Må jeg se? Parfumen her. Men Marie bruger jo parfumen. Ja. Ikke også, tror jeg. Jo. Ja. Så kan du også have måske endnu en varm sokke, hvis det var helt super godt. Ja. Så. Det er også Marie. Ja, det er det. Det er så godt. Chanel nummer 5. Du plejer jo at få den. Du er lidt mere klassisk. Tror jeg. Fordi han har sagt, at han hed noget andet. Ja. Han hed ikke Vinter. Han hed noget andet. Han har snydt med sine navne, og han har fortalt, at han kom fra Holland, og måske også fra Italien. Mm-hmm. Og fortalt løgnhistorier om hele lortet. I virkeligheden så var han buret inde som vaneforbryder som 15 år gammel. Det er godt nok interessant. Det er virkelig interessant. På slaveriet. Ej, det er altså... Det er mærkeligt, ikke? Ja. Dag, og det gjøres klar. Anden juledag. Ja. Anden juledag, der går også klar. Hold op! Ja. Marie, hva mener du om at din mor kjører pirattaxa i Aarhus? Er det... Det er meget typisk. Det er meget Tjener godt typisk. på det. Tjener godt. Ja. Tjener for dårlig det. Ja, det er jo mine favoritter. Tak. Det smager meget godt. Nå ja, det er Goddag. Har du præcis selv tak. Og glæde. Følg i hånden. Det vil være. Skål! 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 Glædelig. Glædelig jul. Glædelig jul, ja. Lad den vare helt til påsken. Nej, tak. Det var jo ikke det som var... Jeg er ked af mine armlæn, de fylder sådan. Flere gange. Det er rigtigt. Når jeg tager... Ja? Der gik jeg lige. Nej, det er bare løg. Det gider jeg sgu Og det var så det gider jeg godt. Kun løg? Ja. Jeg tager... Se, vi bruger bare vores egen kniv. Ja, men altså, skal jeg lige sige. Marie, hun må ud til. Skål! Skål. Og det er opstart. Og så er der et fad med en flæskesteg. Der er sådan lidt smålun. Og der er også rødkål til. Og så er der oksebryst. Ja, og det er det. Og så lidt kaffe. Men det er jo sådan, det skal være. Og øl og snaps. Der er det der. Jeg kunne ikke lide... Ja, det er meget meget stor ud af juleaften. Ja, og gør det selv. Hvem har lagt hvad i fryseren? Min bror, han er fuldt og entusiast. Om det er... Det her er 2 tallerkener, der står herovre. De er rene. De er rene. Ja. Hej, Per Christian. Hej. Velkommen til køkkenet. Hun har jo svær opgave. Den anden regering har gået i 10 år. Det vil være noget, jeg kunne... Og så står vi skal næsten have et billede af det her. Det står på ham. Ja, det passer han så til aften også. Hvad er det mig, der sådan er der jeg drikker den fra hovedet? Vi ville jo også gerne have haft sådan et Pinocchio-juletæppe ind til vores soveværelse. Og det er jo fra hende. De koster sindssygt mange penge. Men så endte det jo med, at der er Hvor er mit... Lene. Through the night. Simpelthen forbudt.
Etter klokka 12.0. Altså, den fører os præcis hen til det punkt. Hvis det kommer låst der igen, jeg skal ikke. Siger han.